Så gør man også alene rent. Du var godt nok til den. Marceline er vel egentlig grunden til, at vores skole er så ren. Ja. Og en af de rigtig søde der. Men det var jo en god grund, det der var. Vi er 2, og vi skal... Ja, det er da hyggeligt nogle gange, bare gå rundt og lave ikke rigtig noget. Han bare gør rent. Hvad er jeres ansvarsområde den her uge? Vi skal gøre, hvad skal man sige, herinde rent, og så skal vi ud foran og ned ved kiosken og op ved, hvad hedder det, fysik og på toiletter og... Klaviervask. Hold da kæft. Lys i øjnene. Det er ikke færdigt stå på den her skide. Du har godt faldet ind med dine film, vel? Ej, prøv det være. Ej, var det klamt. Jamen det er det. Der er Det fluer. er også derfor, vi skal godt bruge en fri. 3G klode. Kom lige lidt her. Så er det. Folk går vel ikke kigge oven på lampen. Håber jeg da ikke for dem. Kun brug blå klude til, når vi skal tage tingene, og røde klude, når vi skal have toiletterne. Så. Det er også klart, at vi bruger den samme klude til et lokum og så et andet sted. Så der var Marceline. Har I færdig dem alle sammen nu? Ja. Det er bare det. Tak.